alle sammen. I dag vil jeg lave en Get to Know Me tag, fordi at hvis I måske har set en anden video, som jeg lavede på min gamle kanal, hvor der var sådan et Get to Know Me tag, som jeg lavede til at starte med, så I kunne lære mig at kende. For det første, det er sådan, okay, det er et halvt år gammelt. Det er ikke så meget. Men jeg tænker, at jeg vil lave et nyt, fordi at på min nye kanal, hvor der er sådan lidt bedre lyd og sådan noget. Og det var skal jeg lige sige undskyld for den sidste video, der var der ikke særlig god. Der var lyden sådan, der snakkede lidt lavt. Men den her video, der skal jeg nok snakke højere. Okay. Så har vi sådan en fin papir her. Alle spørgsmål der. Det går det til mig. Okay. Og så vil jeg egentlig bare begynde med det første spørgsmål. Ja. Okay, det første spørgsmål. Hvad er dit fulde navn? Mit fulde navn er Camilla Frank. Og det andet spørgsmål er altså, har du kælenavn? Og så hvis I egentlig kender min kanal, så hvis jeg har været inde på min kanal før, så hvis I ikke har, så skal jeg prøve det. Ej, så den hedder jo Cam Cupcake. Cam Cupcake. Og det er fordi, at det er mit kælenavn, det er egentlig Mila, eller også er det Cam. Eller Cami. Fordi, ja, det er det bare. Altså, mit hår, det var måske sådan lidt bitte smule ulet. Eller sådan ser det, fordi jeg har prøvet et nyt krøllejern, som jeg fik i julegave. Og hvis du vil se nogle af de andre ting, jeg fik i julegave, blandt andet den her. Og så jeg gå ind og kigge min sidste video, som jeg tror, jeg putter det i beskrivelsen, hvis jeg ikke glemmer det. Det gør jeg sikkert. Nummer 3 er så, hvad er din øjenfarve? Og jeg har grønne øjne, hvis I ikke kan se det. Men jeg har i hvert fald sådan en grøn øjne. Men en lille bitte smule gul i faktisk. Ja. Og hvornår har du fødselsdag? Jeg har fødselsdag den 23. november. Ja. 2001. Du er født. Har du nogle søskende? Ja, jeg har 2 søskende. Jeg har en lillebror, der er 10 år, og så en lille søster, der er 2. Okay, hvor høj er du? Så høj, tror jeg. Ej, det ved jeg virkelig ikke. Det er længe siden jeg målte, men jeg ved ikke, hvor høj jeg er. Okay, hvad er din yndlingsfarve? Altså, jeg elsker virkelig pastelfarver og blå. Og hvis I kunne se mit værelse lige nu, så ville I godt kunne se, at min yndlingsfarve var blå, blandt andet. Ja. Hvad er din yndlingsret? Min yndlingsret... eller retter, står der faktisk. Det er nok egentlig, hvis man kan sige det, så er det egentlig italiensk mad. Og jeg vil også gerne lige sige undskyldning for lyden i baggrunden, fordi at min lillebror har en ven på besøg, og de skriger rimelig meget, når de spiller. Og de spiller. Okay, men min yndlingsret, det er nok italiensk mad, hvis man kan sige det. Ja. Og hvad er dit yndlingstal? Det er 14. Det ved jeg ikke, hvorfor det er bare 14. Det kan jeg ikke rigtig give nogen forklaring på. Okay, og din yndlingsdessert? Min yndlingsdessert, det er nok creme brûlée. Og hvis I ikke har hørt om det før, så er det sådan en lille, så er der sådan nogle små skåle. Og så putter man sådan en creme-agtig i, hvor det er sådan vaniljekrem, og så putter man sådan der sukker ovenpå, og så brænder man sukkeret. Så det der sukker, det er sådan lige knas, når man putter igennem, og det smager bare så godt. Jeg synes, jeg skulle prøve det. Det er virkelig min yndlingsdessert, uden sammenligning. Okay. Mit yndlingsdyr, jeg tror det er leoparder og sneleoparder, eller sådan, nej. Leoparder og zebra. Leoparder og zebra, jeg ved ikke hvorfor. Eller jo. Nej, jeg gør ikke. Det er det bare. Og går du sådan noget i din fritid? Og jeg går til dans. Ja. Har du et kæledyr? Nej, det kan jeg. Vi skulle have haft en hund, men min lillebror, han er allergisk over for de fleste dyr i det hele taget. Han kan godt tåle sådan noget aben og sådan noget, men han kan ikke tåle at bo sammen med et dyr. Ja, så vi har ikke noget kæledyr. Surt for mig. Okay, din yndlingsbog? Det ved jeg ikke. Jeg har læst så mange bøger. Altså, jeg kan rigtig godt lide The Hunger Games. Nok bedst etteren, det er nok den bedste. Og så er der også en serie, som... Jeg kan godt lide mange ting, men der er ret mange bøger, jeg kan lide. Jeg kan også godt lide En Flænge i Himlen, eller The Fault in Our Stars.
Og der er mange bøger, jeg godt kan lide. Nå, men jeg ved ikke, hvad min yndlingsbog er, fordi jeg kan godt lide rigtig mange bøger. Ja, så står der yndlingsbog eller filmgenre. Det er nok fantasy. Det er i hvert fald min yndlingsboggenre, fordi jeg elsker virkelig fantasybøger. De synes bare, de er bare sjove. Jeg kan godt lide at læse fantasybøger. Og så hvad for en telefon har du? Jeg har denne her telefon, det er en iPhone 7. Nej, jeg har den her Sony Ericsson Xperia Active. Jeg ønsker, men så nej, jeg har ikke nogen iPhone. Jeg har denne her lille tykke mobil. Den er faktisk ret tyk og lille. Men nej, jeg har ikke nogen iPhone. Er du gået ud af skolen? Nej, jeg er ikke gået ud af skolen. Jeg går i 7. lige nu. Ja. Hvad er dit ønskejob, eller hvad vil du, når du bliver stor? Og altså, det ved jeg faktisk ikke, fordi det ved jeg godt, jeg skal til at bestemme mig for nu jeg går i 7. Men altså, jeg kan godt lide bøger jo. Jeg kan også godt lide at læse dem, og jeg kunne også godt tænke mig at skrive dem, men jeg kunne ikke tænke mig at have det som en fuldtidsjob. Men jeg er ret god til matematik og sådan noget, så jeg tror, jeg finder et job med matematik. Og så kan det være, at jeg skriver en bog i min fritid. Jeg kommer ikke til at få et job, som jeg kun skriver bøger. For det tror jeg ikke, jeg vil kunne finde ud af, for jeg er ikke særlig god til dansk. Okay, din yndlingsblomst. Okay, min yndlingsblomst. Det har jeg ikke tænkt over før. Jeg tror, det er en rose. Ja, det tror jeg. Okay, godt, det var så alt fra denne her video. Husk at gå ind og like og subscribe til min kanal, hvis du vil se mere. Vi ses næste gang. Hej hej!